Så har jeg været på min netbank. Det rigtige beløb er kommet, min førtidspension. Får lidt over 14.000 udbetalt. Plus boligstøtte. Også bo med det boligstøtte bliver trukket af min husleje. Så hvis jeg mister min boligstøtte, jamen, så skal jeg altså betale 2.000 mere om måneden. Så det er også derfor, jeg ikke sådan lyst til at flytte til en lejlighed til 8.000 om måneden. Jeg har lige sagt nej til en lejlighed til næsten 7.900 om måneden nede i Lyngby. Så, men det var ikke gennu, det var noget, jeg skrev. Jeg står på en tal venteliste, der står også til etværelses her. Jeg står, der er sådan en god etværelses her på 45 kvadratmeter. Det var, jeg bare skulle tage sådan en. Det var det, jeg oprindeligt, jeg gerne ville have, da jeg kom på Lundtorp. Der havde jeg sådan en lille etværelses på 35 kvadratmeter. Så vil jeg have sådan en her på 45. Som faktisk var billigere end den, jeg havde i Lundtorp for 12 år siden. Jeg kan sagtens bo på 45 kvadratmeter. Også 40-35 år. På 45 kvadratmeter, så har man sådan en lille bit stue der på 15-16 kvadratmeter. Så var jeg så bare det samme der, så har det samme ting, som jeg har her en seng op. Så vil jeg så indrette mig anderledes, så vil jeg have sådan en spisebord. Jeg vil have sådan en spisebord til 4 personer også. Og en lille sådan 3 personers sofa top. 3 personers sofa. Eller en boksmadras, man kan bruge som sofa. Lige pus næse, så må vente til mandag. Så de der betalinger til min kat, de er dukket op nu. De der på 800-600 måneder. De der to betalinger til min kaskredit. Det fik jeg også 1.000 kroner om måneden på. Jeg betalte lidt over 2.400 kroner, så det låst fast. Jeg kunne ikke sætte jeg betalte nærmest 9% af saldoen, betalte jeg. Og standard, det var 3%. Så man kunne ikke få lov til at sætte den ned. Så det var blevet låst fast der til alt for højt beløb. Jeg kunne ikke, det er der, så jeg bildte mig ind, jeg bare kunne ringe og sætte den ned igen. For det kunne man så ikke, så skal man kreditgodkendes igen. Man kan godt sætte den op, men ikke ned igen. Så den er jo lukket nu, så jeg skal heller ikke gå og leve de næste mange år. Altså mit mad og sådan ting skal jeg jo købe kontant. Jeg skal ikke gå og købe på den der shopkredit. Men den er også ændret nu til 25%. Renterne er så 25%, sådan et online lån på 25% om måneden af saldo. Så jeg kan faktisk godt bruge den nu, så jeg kan godt gå ned og handle ned i Lidl for 300 kroner. Og så har man igen 300 kroner, og så er der som minimumsafdrag er jo så over 4 måneder. Nej, så nu gik ned og købte for 400 kroner, og så er det så 100 kroner om måneden i 4 måneder, så er det så ikke 300 kroner i gebyr. Så er det så 10 kroner eller så. Så er det så 10-15 kroner eller så i gebyr, så det er jo sådan noget andet. Men altså, skal ikke gå, og vi skal være helt væk på det der. Så jeg skal hen, og mit forbrug skal ind i et budget. Som 3.000 om måneden, der er 2.000 til mad og 1.000 lommepenge. Og så et fast beløb opsparinger så. Men jeg købte på næsten 300 kroner igen i går. På det der kinesiske Temu der. Jeg har det varme. Jeg må tage sådan en slap af dag, hvor jeg bare kommer igennem dagen. Og læser og venter på, at solen går ned. Så det er det, jeg gør, fordi der er allerede meget varmt nu. Min næse løber. Så vi vil uploade det her, så vil jeg læse om alt muligt mærkeligt. Og så vil jeg vente på solen og gå ned. Så er det meget varmt. Det er også varmeste dag i Danmark, så er det ikke så mærkeligt. Jeg har det varmt.
Og det er også varmt dag, også hele weekenden, at komme gennem dagen og vente på solen går ned på det, så falder temperaturen lidt igen. Så lige nu er temperaturen er på vej opad, indtil klokken 4-5 i eftermiddag. Så må komme frem til mandag. Jeg har sat lidt ekstra penge hen til den der bankkonto, jeg bruger til husholdning, hvor min MobilePay er på. Det der kinesiske Temu, der bliver trukket de betalinger. Men tre af betalingerne, de er helt slutning af måned. Så der er en betaling, og i næste uge og en uge efter, på 500 kroner, men det var det, jeg købte for lang tid siden, det har jeg fået. Jeg bare rykket, det var den der ledning her, til 160 kroner, sådan en type CPD til 100 watt. Og den her til 50 kroner. Og min lommeregner her.